Nu skal vi på River Cruise, det er på Olifants River. Der er en stor dæmning herhenne, som har skabt den her store sø. Der er altid masser at se på. Og så serverer de morgenmad her ombord, så det er rigtig hyggeligt. Ja, prøv lige at komme med her. Se, der er toilet ombord. Og der skal man heller ikke engang sidde og kede sig. Fordi der er vinduer til alle steder. Og se! Hvis man sidder her, så kan man kigge på det hele. Og føle sig selv som en flodhest. Der er høj stemning ombord, og vores kaptajn og Ranger William er god for en sang.